Time's up. Let's do this. Hvem sagde, du var en nørd? Du er en nørd. Ah, fuck it. Ja, jeg har taget en forkert bane. Den her kan du godt huske. Ja, den her er i 2 centimeters. Whoop! Oh, 360 flip! Nej! Wow, jeg tror jeg også, jeg springer i luften. Oj! Nej! Kom nu! For helvede, den lander helt på hovedet. Sådan der. Åh oh, nej, nu kommer det her, der er fuldstændig fucked up, Emil. Vi kører herude. What the? Uh-oh, retard alert! Jeg kigger ind i min egen trap. Hvad fuck skal jeg lige for dit soltag, mand? Pas på. What? Fucking shit! Fail! See ya! What the fuck? Hvorfor skal han hele tiden lægge sig for hovedet? Okay, Emil, er du klar til at blive trollet? Yes. Hvorfor lander jeg altid på hovedet, Emil? Ah, whatever. Jeg ved, du ikke kan klare det hele, så... You like my jump, Emil? What the? Nej, what the? Nå, jeg overlevede det faktisk. Røg lige ned i midten. Nu kommer du til det umulige stykke, Emil. Hey. What the fuck? Oi. Nail det, Emil. Hvor bliver du af? Fail! Jeg sagde, at jeg havde lavet den her bane umulig. Rage quit! Haha, du gør det udenom, mand! Årh, hvor du nederen, Emil. What the... Hvorfor skal du altid ødelægge det, Emil? Undskyld. Vil du ikke med den her bil? Jo. Nej. Jeg er faktisk bare sat igennem explosion på. Hvor? Du må da gerne kigge. Vent ind på den transfer call. Okay. Roger that. What the fuck? Emil. Fuck. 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 God damn it. Skøn dig nu. What the fuck? Nej! Okay, nu kører vi. Jo. Nej, what the hell? Det var ikke mig, politibetjenten kørte op i mig. Say what? What the hell, jeg dækslæppede lige den der langt væk. Nå, hvorfor fanden har jeg købt det her lort? Det er mig. Jo. Nej, jeg tabte den! Emil! Jeg døde, og så tabte jeg den. Nej, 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 den granat. Åh, oh, fucking Christ. Ah, fuck, du er tæt på. What the hell? Nej, Emil, nej, Emil. Emil, spurgte du lige om det ikke var vash? What the? Ja? What the hell? Han er efter os igen. Nå, jeg reddede det faktisk. Nej, Emil. Kræftede mig trold med dig. Kan du ikke bare lade mig køre? Ah,
Kan du ikke se hvem der... Oh my god, kan du ikke se der er nogen under mig? Ja, det kan godt, men hvorfor ved du så? Det er bare den stilling der. Nå, der er stadig mennesker herinde, what the? Er du snart færdig derinde? For helvede. Emil, nej. Nej, Emil. Dankeschön. Okay, er du klar? What? What the fuck? What the hell? Hvorfor lige så langt vores motorcykel røg? Ja, okay, vi er fucked. Ja, hvad er det? Jeg kan ikke skabe fanden af sådan sted. Jamen ja, vi kan fortsætte det, når du tager afsted. Ja, vi kan flytte det nu. Hvad? Sagde hun ikke lige fortsætte det? Nej, slut det! Emil, for helvede, der er nogen der... Åh, jeg vandt! Jeg vandt! Og politiet er ikke efter mig. Så man gerne stiger. Er vi klar? Vi kører igen. Kæft, du sad langt bag, Eva. Nej, for helvede, Eva.